Velkommen til. Mit navn er Heidi. Jeg skal undervise dig i Pilates, og forudsætningen for at du laver dette program, det er at du går til Pilates hos mig, har deltaget på et af mine kurser, eller har fået individuelle timer. Selvfølgelig er du velkommen til at træne, selvom du ikke går hos mig, men det er det, jeg tager højde for, når jeg underviser. Godt. Du skal starte med, eller jeg vil starte med at introducere det udstyr, som du skal bruge undervejs. Et tæppe til at have under knæene, for at beskytte knæene, plus lægge over dig til sidste afspænding. En blok. Her kan du vælge at bruge et sammenrullet håndklæde, så det er fast. Bold. Du kan vælge at bruge en tennisbold. Det er lige så godt. Eller en anden form. Det kan måske være mindre. Og en elastik. Kom ned og ligge på ryggen. Sæt dine fodsåler i gulvet. For at åbne lænden helt fra starten, stem fra ned igennem fodsålene og løft bækkene og lænden op. Så hviler du hændene, placerer hændene på din lænd, og med hændene så stryger du hen over dine ballemuskler, samtidig med at du ruller pade for pade, rygvævel for rygvævel ned, og på den måde så får du udrettet lændens vej og virkelig placeret din lænd blødt. Godt. Hofteleddet spredes afstand mellem fødderne, så det går en lige linje fra hofteledene ud igennem knæene, ankeledet videre ud igennem anden tå. Giv dig nu tid til at sænke dine skulderblade væk fra baghovedet og gør nakken lang. Før armene op mod loftet og grib fat omkring albuledene. Du skal nu om lidt lave cirkelbevægelse med dine arme, men du holder fat i dine albuled. Før armene i retning af dit ansigt. Du har god tid. Så fører du armene over til højre hoveddrejning med og følger armenes bevægelse. Armene bevæger sig i retning af maven hen over mellemgulvet, solar plexus, og over til venstre. Bare fortsæt nu i dit eget tempo og lave denne cirkelbevægelse. Allerede nu sætter du åndedrættet på. Du trækker vejret stille og roligt ind og ud igennem næsen. Læg mærke til, at hver gang du trækker vejret ind, så udvider maven sig, og hver gang du ånder ud, så bevæger maven sig ned i retning af rygsøjlen. Fortsæt med det dybe, rolige åndedræt ind og ud igennem næsen. Og læg mærke til, at du stemmer fra ned igennem fodsålene, knæene peger lige op mod loftet. Afspænd dine hofteled og slip dine ballemuskler. Nu skifter du retning. Du fører armene i modsat vej over til venstre, hen over din mave, over til højre og op langs med ørerne. Mærk en blødhed i dit ansigt. Du er velkommen til at lukke øjnene blidt i og virkelig afspænde dine øjne. Dybe og rolige åndedræt. Afspænd kæbeledet, mærker tændene glide fra hinanden. Tungen hvile tilbage i munden. Mærk bløde læber, bløde kinder. I denne øvelse kommer du ind og udspænder bindevævet hen over din lænd. Når armene denne gang føres i retning af maven, så lægger du bare hændene op på maven. Du laver sådan en diamantform med dine hænder og lægger hændene på maven, så fingerspidserne peger i retning af kønsbenet og tommeltoppene søger mod hinanden. Igen. Sænk dine skulderblade, gør nakken lang. Din lænd har stadigvæk kontakt. Lænd slår dybere rødt, så det er ikke fordi du presser lænd ned. Hvis du gør det, så aktiverer du bare de overfladiske mavemuskler, og du bruger dine hoftebøjer.
så bare lad den smelte ned. Så ligger du bare her nu, åndedrættet ind og ud. Bare fortsæt med det dybe og rolige åndedræt. Mærk maven bevæge sig op mod loftet, hver gang du trækker vejret ind, og hver gang du ånder ud, så bevæger maven sig ned i retning af rygsøjlen, og nu sætter du kernemuskulaturen på den måde, at hver gang du trækker vejret ind, så udvider maven sig, du svælger hændene, du afspiller bækkenbund, og når du ånder ud, så laver du lidt knib, en zoom op i bækkenbund, og du zoomer maven ind og på plads. Når du trækker dig ind, så udvider maven sig, du afspiller bækkenbund, og når du ånder ud, knib, aktiverer bækkenbund, og zoom maven ind og på plads. Fortsæt med det. Om lidt skal du sætte armbevægelse på, svinge armene op mod loftet på en indånding, og sænke armene ned langs med ydelsen af hoftene på en udånding. Du går i gang, ånd ud, før armene ned langs med ydersiden af dine hofter. Træk dig ind, før armene op mod loftet. Find din egen rytme. Når du ånder ud, knib, zoom maven ind, sænk armene. Og når du trækker dig ind, før armene op mod loftet. Ånd ud. Og træk dig ind. Det er mange diskussioner omkring åndedrættet, hvordan vi bruger åndedræt i Pilates. Rigtig mange trækker dig ind igennem næsen og puster ud igennem munden, og det har jeg selv gjort i mange år. Du kan risikere at hyperventilere og dermed ændre den kemiske balance i kroppen på en måde, som ikke er fordelagtig. Men når det er sagt, så er min oplevelse, at du trækker dig ind igennem næsen, og det at du puster ud igennem spidsmunden gør, at du måske kan mærke, at du fanger korsettet lidt nemmere. Træk dig ind, før armene op mod loftet. Du skal sætte chest curl på. Pust ud, spænd kern, send ribben mod hoften, i det du fører armene langs med ydersiden af dine hofter. Du trækker dig ind, sænker overkroppen, fører armene op mod loftet, og du ånder ud, kniber, zoom maven ind, det er det samme som at spænde kern, fører armene langs med ydersiden af dine hofter. Træk dig ind, sænk overkrop, arme op mod loft, pust ud. Så du trækker dig ind igennem næsen. Du ånder langsomt og roligt ud igennem næsen, eller ud igennem munden. Leg med åndedrættet, gå på opdagelse. Måske kan du mærke det udmærket for dig at ånde langsomt og roligt ud igennem næsen, hvor du aktiverer bækkenbund og zoom maven ind og på plads. Godt. Når du kommer ned denne gang, så bliver du bare her og lægger hændene på maven. Single leg lift. Tag en indånding her. Ånd ud, løft højre ben op i tabletop. Træk dig ind, sæt højre fodsåle i gulvet. Du ånder ud, spænde kern, løfte venstre ben op i tabletop. Brug din indåndings længde, find din egen rytme, når du sætter foden i gulvet. Så hver gang du ånder ud, starter du med at knibe, zoom maven ind og løfte benet op i tabletop, 90 grader hofte og knæ. Og når du trækker dig ind, sætter du foden i gulvet. Fortsæt lidt endnu, du ånder ud, spænd kern og løft. Træk dig ind, sænk. Udspænd kern og løft. Indsænk. Find din egen rytme. Du kan vælge mellem at puste ud igennem munden
eller puste ud, ånde ud igennem næsen. Fortsæt at arbejde en runde til. Når du kommer ned med venstre fod denne gang, bare giv dig tid, skal du placere hændene bag panden, eller hændene bag hovedet. Du fletter fingrene bag hovedet og trækker baghovedet væk fra skuldrene, afrunde peget op mod loftet. De dybe og de skrå. Tag en dyb indånding her. Ånd ud, spænd kan, chest curl til højre. Stræk venstre arm og løft dit højre ben i tabletop. Du trækker ved indsætte foden i gulvet og sænker over kroppen. Du puster ud, spænd kan, løft over til venstre og løft venstre ben op, forlæng ud gennem fingerspidserne. Og når du trækker ved indsænk dit eget tempo. Hver gang netop du om dit udspænd kan, løft til højre, løft højre ben, stræk venstre arm, og når du trækker dig ind, kommer du hjem igen. Du om dit udspænd kan, løfte til venstre og strække højre arm. Giv dig god tid til at trække dig ind og komme hjem igen. Ånd ud. Ind. Ud. Og ind. Godt. Når du har sænket venstre denne gang, så frigør du armene og ruller om og ligger på venstre side. 90 graders vinkel i hofte og knæ. Her plejer jeg at sige, skru fødderne lidt længere frem, så du åbner lidt med det hofte og lænd. Kravl frem med venstre, det underste skulderblad. Og placer begge håndflader på det yderste lår. Cirkel med højre arm, træk ved ind, før højre arm frem og op langs med øret. Ånd ud, før armen langt tilbage og hen over din hofte. Træk ved ind, frem og op. Ud, tilbage og ned. Og måske kan du mærke, at det føles rart. Og bare få lov til at have en dynamisk bevægelse på, så bliver du bare ved med det. Ellers så lægger du højre arm ned mod gulvet bagved dig. Giv dig tid til at kravle lidt længere frem med venstre skulderblad, ansigtet op mod loftet, og måske lidt mere over til højre. Og luk øjnene blidt i og lad åndedrættet flyde frit ind og ud igennem næsen. Afspænd kæbelødder, tungen, læberne, kindene. Afspænd panden, indersiden af pandebenet. Og mærk, hvordan du åndedrætter ud ved maven, taljen, din lænd. Du skal nu skifte over til den anden side. Du sætter fødderne i gulvet og ruller over på højre. 90 grader i hofte, knæ, fødderne lidt frem. Kravl frem af højre skulderblad. Begge håndflader på det yderste lår. Ind, venstre arm frem og op. Ud, tilbage og ned. Træk vejret ind. Og ud. Måske kan du mærke, at når du har bevægelse og åndedrættet koblet på,
hinanden, så er det nogle gange nemmere at trække vejret dybt. Gå med det. Hvis du kan mærke, at det som gavner dig bedst, også for det skulder, så du vil komme til at fortsætte med at lave cirkel, eller så lægger du armen ned mod gulvet bagved dig, håndfladen op mod loftet, du kravler frem med det underste skulderblad, så væk skulderbladet sønder ned i retning af gulvet, du får det twist i ryggen, og ved at hvile hånden på låret, så får du et dybere bindevævstræk. Så bliver du bare her nu, luk øjnene lidt i, og søg ind i kroppen med din opmærksomhed. Og mærk, hvordan åndedrættet udvider din krop lidt. Og mærk, at hver gang du ånder langsomt og roligt ud, så kommer den bløde sammentrækning helt naturligt. Du skal ingenting. Mærk, at hele kroppen får et øjebliks fred og ro. Du kan scanne kroppen igennem fra toppen af æsten, ud igennem armene, ned igennem kroppen, ud gennem dine ben. Og du mærker efter, om du ligger og holder på en spænding, om det er muligt for dig at bare give fuldstændig slip. En fornemmelse af, at hele kroppen udvider sig lidt, når du trækker vejret ind, og når du ånder langsomt og roligt ud, så slipper nogle af de spændinger, som ligger i kroppen. Om lidt skal du stå på alle fire, med tæppe under knæene og lave katten. Det gør du nu. Du fører venstre arm op mod loftet nede foran dit bryst. Kom på alle fire. Godt. Og giv dig tid nu til at placere et blødt tæppe under knæene. Du behøver ikke vente til du får ondt i knæene. Du kan lige så godt behandle din krop godt, når du træner, så du arbejder med din krop, ikke mod din krop. Knæene under dine hofter og hændene er under dine skulder. Du kan vælge at stå på dine hænder. Du kan stå på knogene for at stable håndledene over på hinanden. Eller du kan vælge en tredje variant og stå på underarmene. Så står du bare her nu. Jeg vælger at stå på hændene og lave katten. Tårspids i gulvet, så du får en blød udspænding af dine fødder. Du har god tid. Du runder din ryg. Fører halespidsen ned mod gulvet, ind mellem dine lår. Du fører hagen ind mod dit bryst. Bliv her, let bøjde alvorled, fordyb stillingen, og mærk i hvilke dele af ryggen du kan mærke det her stræk. Du svarer, sender sædeknogene tilbage og op mod loftet. Du sender skulderbladene ned i retning af din lænd og sender brystbenet frem. Og du kigger op i retning af loftet, der hvor blikket søger der følger kroppen. En flydende bevægelse, træk vejret ind. Ånd ud, du runder ryggen i det du kniber, sug maven ind og på plads. Hver gang du trækker vejret ind i din egen åndedrætsrytme, svaj, kig frem og op. Og hver gang du ånder ud, så runder du ryggen. I det du kniber, sug maven ind og på plads.
Ind. Og ud. Ind. Om du vælger at ånde ud igennem næsen eller spids mund, hvor du forestiller dig et sugerør mellem læbene, det er op til dig. Men det er vigtigt at understrege, at åndedrættet er roligt. Når du trækker vejret ind igennem næsen, så fugter du luften. Vi har immunforsvaret også i næsen, som registrerer, hvad der kommer ind i kroppen. Og det tilføres noget fra bihulen til luften, som strømmer ind og som har gavnlig effekt for din krop. Det siges, at vi bruger munden til at spise og tale, og næsen til at trække vejret med. Nu kommer du til lige. Lang og lige ryg. Sæt nu under armene i gulvet, så du får lidt variation, så du kan blive alt for træt i dine håndled. Så står der på underarmene, du sender underarmene godt ned i gulvet og løfter op mellem de to skulderblad og lader blikket hvile på dine knæ. Du kniber, du zoomer maven ind og løfter knæene et par centimeter op, og så bliver du bare her med knæene løftet. Du holder løftet mellem skulderbladene. Så sætter du knæene blødt ned i gulvet fra midten af ryggen, svej og kig frem. Tag en dyb indånding her, flydende bevægelser. Når du puster ud, sender du ribben mod hofte, spænder kern og løfter dine knæ. Når du trækker vejret ind, sætter du knæene i gulvet, svej fra midten af ryggen omkring bærerstroppen, ud igennem toppen af næsen. Når du ånder ud, sender du ribben mod hofte, spænder kern og løfter dine knæ. Du trækker vejret ind, sætter knæene i gulvet, og du svarer fra midten af ryggen, forlænger og kigger skråt frem. Et par gange til. Hver gang du ånder ud, ribben mod hofte, blikket mod knæene, spænd kern, løft dine knæ, og når du trækker vejret ind, sætter du knæene i gulvet, du svarer fra midten. Sidste gang her, du runder blidt, spænder kern, løfter dine knæ, og du sætter knæene i gulvet og kommer op og står på dine hænder igen. Hold bækkenet helt stille, så godt som du kan, og det er godt nok. Nu skal du føre højre arm op langs med øret her, forlæng ud igennem fingerspidserne. Du sender højre arm strakt ned på en indånding, ud løft, ind sænk, ud løft, ind sænk, ud løft, ind sænk. Nu løfter du højre ben tilbage, når det er mig, som skal tænke mig lidt om. Og det fortsæt. Jeg skal bare skifte retning. Du har arbejdet med din højre arm. Nu er det venstre ben. Du fører venstre ben tilbage og op til hoftehøjde. Du forlænger ud igennem din hæl, som du sparker til noget. Stræk vristen, sænk benene ned, stræk på en indånding, ud løft, ind sænk, ud løft, ind sænk, ud løft, ind sænk knæ i gulvet. Du sætter de to sammen. Træk vejret ind. Løft højre arm og venstre ben. Usænk.
Indløft. Udsænk. Indløft. Udsænk. Indløft. Og så bliver du bare her, træk vejret. Og nu sætter du højre hånd i gulvet. Så sætter du nu højre fod tager over til højre, og du drejer ansigtet til venstre. Giv dig tid her til at åbne din lyske. Forlæng ud gennem venstre hæl og før venstre arm op mod loftet. Åbne fra dit bryst. Så placerer du venstre hånd bag hovedet her. Åbn din lyske, specielt den underste lyske, så du aktiverer bælemuskulaturen her. Let bøj højre albueled. Hold bækkenet stille så godt som du kan. Når du puster ud, så får du venstre frem. Ind stræk frist. Spark tilbage. Ud frem. Ind spark tilbage. Fortsæt nogle gange endnu i dit eget tempo. Du puster ud. Træk vejret ind. Du holder brystet stille så godt som du kan. Og du holder bækkenet i ro. Du puster ud. Og træk vejret ind. Og så kommer du til lige. Så får du venstre arm op på loftet. Og hvile hånden og presse hånden ned. Små pres. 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 Løft. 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 Og løft. Bliv ved. Åndedrættet. Godt. Nu skal du hvile hele fodsålen ned i gulvet. Så får du venstre arm op mod loftet. Åbne dit bryst. Et dejligt stræk op igennem hele venstre side af kroppen. Forlæng ud igennem arm og ben. Suk dig fri. En gang til. Så sætter du bare din venstre hånd ned i gulvet. Knæene helt ud til mattens bredde. Stortåen rammer hinanden. Sid tilbage. Du kan også vælge at komme ned og ligge fladt på maven, hvis du har brug for at åbne dine led. Ja, så ligger du bare her i barnets stilling og slapper fuldstændig af. Bliv lidt til i barnets stilling og virkelig mærk en bredde hen over din lænd. En dyb given slip i din lyske. Du afspiller nakke, skulder. Mærk en bredde og blødhed hen over maven, når du trækker vejret ind. Og mærk, hvordan maven bevæger sig helt naturligt ind mod rygsøjlen, når du ånder ud. Så kommer du op på alle fire. Du skal arbejde med den anden side. Hændene under dine skuldre. Knæene under dine hofter. Træk vejret ind. Pust ud, før venstre frem og op. Indsæt armen strakt. Udløft. Husk, hvis du trækker vejret i en anden rytme, eller du ånder ud hver gang jeg siger trække vejret ind, eller du trækker vejret ind hver gang jeg siger ånd ud, pyt med det, bare du trækker vejret. Nu sætter du hånden i gulvet og går over til højre ben. Før højre ben strakt tilbage og op. Du bøjer anklet og forlænger ud igennem din hæl. Ind du sænker. Ud du løfter, ind sænk, ud løft. Begge dine albueled er let bøjet, ind sænk, ud løft. Hold løftet mellem skulderbladene, ind sænk, ud løft. Indsæt knæ i gulvet, du sætter de to sammen.
Træk vejret ind. Stræk venstre arm og højre ben. Udsænk. Indløft. Udsænk. Indløft. Udsænk. Indløft. Hold stillingen her. Venstre hånd i gulvet. Venstre fodstær til venstre. Og sørg for at placere foden godt ud til venstre, så du har en god platform at stå på. Højre ben strakt, højre arm op og hånden bag hovedet. Send det nederste lyske frem, så du virkelig aktiverer balemuskulaturen her og tænker bækkenet på en lige linje. Godt. Træk vejret ind. Ud højre frem. Indstræk brist. Spark tilbage, som du skubber til vand. Ud frem. Ind tilbage. Ud. Ind. Ud. Ind. Ud. Ind. Det er ret effektivt. Ud. Sidste du sparker tilbage. Og så kommer du til lige. Højre arm op, ned mod dit lår. Små pres. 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 Træk vejret ind. Ud. Ind. Måske ind og ud igennem næsen. Eller ind igennem næsen og ud igennem munden. Men husk et roligt åndedræt. Sæt nu højre fodsåle i gulvet. Hele foden, så du åbner ydersiden. Når du fører højre arm op, har du kommet ind, så er det som en sidebøjning, stående sidebøjning. Nu får du en vægt på, som gør, at du kommer dybere. Rigtig mange svært ved at trække vejret dybt. Ganske enkelt, eller blandt andet, fordi det ligger mange muskulære spændinger i kroppen. Nu kommer du ind og løsner op, ind mellem dine ribben, åbne din talje og din lyske. Så sætter du højre hånd i gulvet. Kom på alle fire og stå. Her sætter du underarmene i gulvet, fletter fingrene og stemmer godt fra ned igennem underarmene. Trin 1. Det er den nemmeste udgave. Træk vejret ind. Ud højre. Tag gulvet. Indsænk. Ud venstre. Indsænk. Bare bliv ved her. I dit eget tempo, stem fra ned gennem underarmene, du sætter to spidse i gulvet, kommer hjem igen, og skifte til modsat. Tilstræb og hold bækkenet stille. Trin 2, med belastning på planken. Højre fod i gulvet, bliv her. Venstre hofte bredde mellem fødderne. Så bliver du her. Løft op mellem dine skulderblade. Sug maven ind, hold bækkenbånd løftet. Og ja, når du trækker vejret ind, så vil maven og bækkenbånd slippe lidt. Så er du opmærksom på, at når du ånder ud, at du ligesom henter bækkengulvet op over plads. Og sug maven ind, træk vejret på 4. 3. Forlæng ud igennem hælene, forlæng ud igennem toppen af issen. 2. Hold løftet mellem skulderbladene. Rund lænd lidt, så du ikke kommer til at tabe lænd, men hold lænd ved hjælp af mavemusklerne. Så sætter du knæene i gulvet, hoftebredde, skridt for skridt tilbage her. Armene ned langs siden af kroppen. Igen, du kan ligge fladt på maven, hvis det er bedre for dig. Og slap af. Bliv i
i stillingen lidt endnu. Bare bliv i stillingen og slap fuldstændig af i maven, lænden, og mærk, hvordan åndedrættet er kommet ind og giv din lænd en omgang mikromassage. Du kommer ned i bunden af lungene, du bruger dit mellemgulv som et stempel, som bevæger sig ned og op i kroppen. Smelt skuldrene, afspænd din nakke. Du skal nu afslutte med at komme ned og ligge på ryggen. Du skal bruge din bold. Kom nu og lig og placer bolden ind under lænden, det er lige meget hvilken side, vi tager begge to, mellem hoftekammen og selve brystkassen ind i det bløde. Så ligger du bare her, sænker dine skuldre, det modsatte ben er strakt, og du bøjer knæ. Jeg har bolden under venstre side af lænden. Du placerer bolden ind under venstre side af din lænd. Du ligger med knæbøjet, højre ben strakt, sænker skuldrene og lægger hændene på maven og mærker, hvordan åndedrættet flyder frit. Så får du knæ fra side til side. Bare luk øjnene. Forestil dig nu, at du sender åndedrættet ind i venstre side af din lænd. Så lænden udvider sig, når du trækker vejret ind. Og lænden smelter, når du ånder ud. Træk vejret dybt og roligt. Denne øvelse i sig selv kan du lave hvor som helst og når som helst. Med sådan træthed i lænden. Pilates handler om at skabe en balance i kroppen. Nogle muskler i kroppen er for korte, de skal afspændes, blødgøres, forlænges. Andre muskelgrupper i kroppen de er underspændte, mangler nu styrke, stabilitet, og de skal tændes, aktiveres. Skift over til den anden side. Bolden under lænden mellem hoftekammen og brystkassen. Gør nakken lang. Sænk skuldrene, hændene på maven. Knæ fra side til side. Dybe og rolige åndedræt. Bare luk øjnene blidt i og mærk, at hver gang du trækker vejret ind, så puffer lænden blidt til bolden. Og når du ånder ud, afspænd lænden, som smelter. Mærk et blødt ansigt. Tændene glider fra hinanden, panden er glat. Hele ansigtet er afspændt, hovedet er tungt. Afspænd hals og nakke. Så lægger du bare bolden til siden. Sæt fødderne i gulvet. Vi starter med at løfte bækken og lænden. Det gør du nu igen. Hændene på lænden. Stryg, og så ruller du parte for parte, virvel for virvel ned. Stræk det ene ben, det andet ben ud. Gerne måttens bredde. Så får du armene lidt ud, håndfladerne op. Så ligger du bare her og lader åndedrættet flyde frit. Bare slip dine skuldre. Slip armene, hændene og fingrene. Og
bare slip dine hofteled, ben, fod og tæer. Hele ryggen er tung. Afspænd bryst, mellemgulv, mave og bækkenbund. Mærk hele kroppen. Mærk hele kroppen under et. Du spreder og knytter hendene, bare strækker ankeledene. Strækker armene op langs med ørerne. Glem sidebøjning, strækker skiftevis. Bliv ved at bøje og stræk dine fingre, bøje og stræk ankeledene. Så sætter du fødderne i gulvet, rull lidt om på siden og kom lidt op og siden. Tusind tak for i dag. Ha en god dag.